Du skal så meget komme den 28. november til Lyden af et bedre liv talkshow. Jeg føler bare, at der mangler noget deling og noget iagttagelse og noget connection og noget nærvær. Det er meget bedre det her. Og omsorgsbehov er noget, man mange gange har talt om i sundhedsvæsenet. Mm. Hvorfor er åndelig omsorg noget andet? Men jeg tror egentlig, at det er jo noget af det, vi påtaler, det er jo nok, at det er faldet lidt uden i omsorg ved et behov, fordi det er blevet altså et overset behov. At man egentlig har er blevet så optaget af den, måske den fysiske livsdimension, som jo heller ikke, altså som jo også er relevant, som jo også er vigtigt. Men vi skal have mere af det, ligesom. Ja, ja, vi skal have mere åndelig omsorg. Vi skal have mere af det, så det ikke fortaber sig i standardiseringer og... Ja. Fastlagte procedurer. Også det er netop det, at det skal ind meget mere ind på ryggraden, ind en måde at være i verden med sit fagfelt på.